til din inspektion skal du bruge et termisk kamera. Du anvender det ved at pege kameraet mod huset for at se overfladernes reflekterende temperaturer. Hvis du finder områder med problemer, skal du trykke på controlleren og tage et billede. På samme tid skal din kollega tage et screenshot fra jeres tablet. Du kan bevæge dig frit rundt med dit kamera, så du kan foretage en inspektion af hele huset.